monster. Nu kan jeg Nej, så virker det. kigge. Endelig. Nu kan jeg altså Okay, komme det er jo på. fair. Hold op, det hår, det ser mærkeligt ud. Yeah! Er det lidt ulet? Ja, nu røg... Nå, nu kom billedet igen med dig. Så. Morgenhår? Er der morgenhår? Nej, det har jeg ikke. Det er godt nok. Jeg skal ikke sidde så tæt på. Ved du hvad, monster? Nej. Vi skal faktisk danse den lille kattekilling. Nu kan du se, at vi har allerede stillet bordet frem. Sådan. Se. Det kan man også ikke se. Jeg kan ikke se, hvad de skal. Skal du, I skal hvad? Dans hvad? Dans den lille kattekilling. Kan du så se det nu? Ja, det kan jeg godt. Hvad betyder det? Hvad betyder det? Det betyder, at vi skal jo danse den lille kattekilling. Den der, hvor at de to kattekillinger sad på. Nå, på et bord? Ja, Nå, den. Det er lidt sjovt. og så skal vi også danse Kim Larsen. Hvor den ikke, hvor den ikke stod den der fødselsdagshilsen, vi sendte dig. Jo, det var rigtigt. Moster. Var det ikke sjovt lige der i starten? Jo. Var det ikke sjovt med mig? Det var rigtig, rigtig godt. Det var rigtig godt lavet. Og så er der nogle rigtig fine kostymer, jeg også har fået lavet. Ja. Jeg så den anden. Jeg har fået din løvekostyme. Ja, du var lidt sej. Og hvad tror du, jeg var med den? Ikke så tæt på. Hvad tror du, jeg var? Darth Vader. Ja. Du var lidt sej. Ja. Var jeg ikke farlig? Jo, du så lidt farlig ud. Det Så gjorde Simone var det ikke også. sjovt, der hvor jeg stod sådan her? Jo, og så står han med sværet. Ja. Også der hvor jeg stod sådan her. Ja, står og svinger med den. Det var lidt sejt. Er du blevet frisk igen, Simone? Hvad? Er du blevet frisk igen? Jeg er blevet højere end billedet, moster. Moster, prøv at se, jeg er blevet Jeg højere er end lidt røde kinder. Kan du ikke se det? Se. Og jeg kan godt se, at du har lidt røde kinder. Oscar, det se. Her har jeg meget lige nu. Mest på den side, der er. Oscar. Det kan jeg godt. Prøv at kigge på Oscar. Oscar. Oscar, se der. Hej, Oscar. Oscar. Hej. Hvad med det? Så. Hvad med det? Skal han ud af. Oscar, hvad med det? Hvad med det? Oscar. Så bliver han alt for forvirret. Han bliver for forvirret. Han kan ikke finde ud af det. Nej. Ja, Han vinker stadigvæk. han Ja, det vil. kan jeg godt se. Hej. Må jeg se ham, når jeg kommer hjem, ikke også? Men nok gør du det, moster. Der er nok i marts, om ikke så længe. Hvor mange uger? 2,5 uger, tror jeg, du får. Det er sådan her. Det er nemlig lige sådan der. Nej, det er sådan her. Og det er dage. Det er til dage, ja. Det er rigtigt. Det er sådan her. Det er så mange uger, ja. Det er nemlig rigtigt. Så kommer jeg smut til Det er Danmark. 14 dage endnu. Lidt mere end 14 dage. Det er om 2 dage. Nej, 2 uger. 2,5 uger. Eller 3 uger. Nogle uger. Uger. Ikke? Uger, ja. Nu ser hun er lidt rødmosset. Jeg kan godt se lige på den ene kind, er hun lidt Ja. rød, ja. Hun har lusing af syge. Ja, også høsyge. Også hvad? Også syge. Søsyge. Jeg er også lidt syg. Så. Det er nogle røver, er I. Det er nogle røver. Ja, det er også godt at gøre. Det er jo værre bøller. Skal I snart ind og sove, ikke også? Nej, Jo. nej, vi skal da også lige først have en is og en kakaomælk. Nej, det er ikke godt af. Jo, vi har. Nej, Jo, vi har. få en gulerod. Jo, vi har. I kan få en gulerod. Jo, vi har. Ved du, hvem der ligger og sover nu allerede? Ah, Det er jeg. Han ligger og Det er jo sover. nat i Kina, hvor han er henne nu. Han er lige ved i byen. er det morgen ved dig? Ja, det er morgen med mig, ja. Den Jeg er jo i USA. Det er noget mærkeligt noget, hva'? Ja. Jeg lige, Men det er jo fordi solen den drejer rundt og rundt. det er nemlig rigtigt, den og drejer jorden rundt. drejer rundt. Ja, men det er fordi at jorden drejer rundt om sig selv. Sådan det. Ja, måske er det rigtigt, jorden drejer rundt om sig selv. Ja, det er rigtigt. Og solen flytter sig ikke, det er jorden, der drejer rundt.
Det er nemlig rigtigt. Ja. Sådan cirka. Hvordan går det med døgnrytmen? Ej, det går bedre i dag, men Du jeg har er ikke- lidt mat. Du har ikke fået købt noget af det melatonin der? Nej, ikke endnu. Allan han kom i går aften sent ved 12-tiden, så han er lidt groggy i dag. Ja. Så han vil gerne lige, han har aldrig været i Portland, så jeg lige lovet at gå med ham op i byen. Så han er købt ind der apotek. Du så de længe til center, ikke? Jo, Altså ifølge Kehler, så er der ingen problem. Altså det er sådan lidt af et mirakelmiddel, som er godt til korttidsbrug. Det er jo langtidsvirk, man ikke kender rigtigt. godnat. Vi ses. Det er så godt. Prøv lige at Hvad holde fedt. er din bandit? Vældig kælfint. Vi er nogle bøller her. Jamen, jeg vil lige se, om jeg kan få det op. Hvad siger du? Men ifølge Kehler, så kan lige være stille. Ifølge Kehler, så er der ikke noget problem med at tage det. Jamen, det kunne jeg også læse, jeg var inde på en hjemmeside. Det ser jo fint nok ud. Men det er klart, det er ligesom alle andre med, det er jo et hormon, ikke også? Men som man selv laver. Ja, har i kroppen i forvejen. Men det er jo smart nok på det kort tid, så man kan sige, at man kan regulere sit eget indre ur. Jo. Ja. Det er træls, at det er kort. Men specielt i USA skulle du kunne få det, ikke også? Fordi det er jo der, det kommer fra, jo. Ja, jeg er lige på at spørge på apoteket. Ja, godt nok. Man kan jo næsten få det. Der er det for de der kom. Er det bare en flot sang, Monster? Ja, det var en super flot sang. I er gode til at synge sammen. Ja. Ja. Du må lige gøre sig til. I er nogle værre bøller af. Og så Ja, nu kommer også at følge med i, hvad I går og laver, jo.